Hvor tit tænker du, jeg har ikke tid? For mange af os, så kan det nærmest blive et mantra, vi gentager for os selv i hverdagen. Tiden den går bare med arbejde, børn, pligter, og måske så føler du, at du aldrig rigtig når til det vigtigste, altså dig selv. Men det behøver faktisk ikke at være sådan. I dag der vil jeg dele noget virkelig vigtigt med dig. Det er små, lette tips, som faktisk kan være med til at skabe mere tid og ro, selvom din kalender allerede føles helt fyldt. Nøglen den ligger faktisk ikke i at gøre alting perfekt, eller i at finde en eller anden magisk løsning, men den ligger i små justeringer, som kan være med til at skabe en kæmpe forskel i din hverdag. Og her kommer et par eksempler på, hvad jeg mener. Det kan være at starte med nogle små pauser i løbet af dagen, hvor du bevidst stopper op og trækker vejret dybt. Og det lyder måske meget simpelt, men det giver din krop mulighed for at komme en lille smule ud af det stressmode, som vi tit er, for eksempel i en morgensituation, hvor vi skal skynde os ud af døren og på arbejde og nå dagens opgaver og forberede os på det. Det kan også være, at du kan gøre det i et skift, for eksempel når du går fra arbejde og skal hjem, at du så lige i bilen på vej hjem trækker vejret dybt. En anden ting, som du kan gøre allerede i dag, det er at gøre én ting langsomt. Det kan være, når du laver kaffen om morgenen eller om eftermiddagen, at du aktivt vælger at gøre det langsomt. Læg mærke til, hvordan koppen føles med den varme kaffe. Du skal ikke skynde dig at få kaffemaskinen i gang. Fordi det er med til at simpelthen at signalere til din hjerne, at det behøver ikke at gå så hurtigt. Jeg behøver ikke at være stresset, fordi jeg kan godt gøre det langsomt. Derudover er der en ting, som jeg går meget op i, og det er det her med gode søvnritualer. Mobilen er en ting, som for mange af os er lige inden vi skal sove. Og der kan det være en god idé at overveje, er der noget andet, jeg kan gøre den sidste halve time, inden jeg skal sove. Så jeg ikke behøver at swipe igennem sociale medier, eller andet vigtigt, eller se hvad kalenderen siger i morgen. Kan jeg lave noget andet, som er rart? Læse en bog, lave kryds og tværs. Et eller andet, som er behageligt og roligt, og som ikke kræver vildt meget. Selvom at det kan føles som om, at det her det er nogle bitte små ting, så kan de være med til at skabe en hverdag med mere ro og balance. Og det bedste ved dem er, at du kan prøve dem allerede i dag. Så derfor vil jeg opfordre dig til at prøve en af tingene allerede i dag. Og mærk efter, hvad er det gør ved dig? Giver det dig et lille pusterum? Eller fungerer det ikke for dig? Jeg vil være nysgerrig på, hvordan det er for dig. Du fortjener det her øjeblik. Det her øjeblik, hvor det bare er dig, der er i fokus. At du vælger at trække vejret dybt. Eller at du vælger at gøre noget langsomt. Noget rart. Og at du vælger, hvordan din søvnrutine skal se ud, når du skal sove. Ha' en god dag.